Den her pige. Det er noget, vi så aldrig selv. Altså, nu skal jeg lige ind i det her, ikke? Når man er vant til vandballon og lige pludselig står med en haveslang, ikke? Så... Baby, tag det langt, så vi kan holde længe. Luften, den var varm. Hallo, skat. Afstand. Lidt efter en pige, der kunne give mig rum. Hey. Åh, mand, han snakker mit sprog. Du gør mig helt væk, helt væk. Det, jeg er sikker på, at du har prøvet det der før. Altså, det er en ordentlig slat, du er i gang i. Hvordan er det, du føler dig sådan lige nu? En kæmpe hakket makker. Hey, Mr. Drug Dealer. Du ved, ham her, ikke? Han er... Et eksempel af det perfekte kandidat. Prøv at høre. Jeg er den bedste kandidat, der findes. Jeg har styr på det. Nå, hvis du har styr på politik, hvorfor fanden har du så ikke gjort det her lovligt endnu? Det skulle da, fordi jeg sidder hjemme og sniffer hver dag. Jeg er tilbage til sagen. Nu ved jeg meget om politik og meget inden for det, ikke? Og jeg har mange meninger, men... Hvad skal man med en mening? Det ved jeg ikke. Åh, Christian, hvor er du glad for, at jeg fandt dig. Lykke, please, kom tilbage til mig. Jeg er nok den person på den her jord, som hader dig mere end noget andet i hele verden. Hvad, Christian? Synes lige, du måske skulle tage og holde lidt afstand fra de stoffer der. Måske skal du tage og prøve at finde dig et arbejde. Hvad fanden får du til at tro, at jeg ikke har et arbejde? Ligner bare ikke sådan en person, der har et arbejde. Hej! Jamen, jeg vil høre, om I havde nogle ledige stillinger hos jer. Jamen, jeg ved undskyld. Hvilke erfaringer har du med at klippe hår? Jeg har klippet håret af min lille søster Starby. Jamen, vi... vi ringer tilbage til dig. Nej! Ej, jeg er fandme ked af, at du ikke fik jobbet, Christian. Men du kan tage med mig ud og træne. Det har jeg hørt, man får rigtig glæde af. Simmer flexer. Simmer skinner. Nu holder du kraft. Edmund, det kan godt være, at det her det er sang i virkeligheden, men der skal kraftedeme ikke være Tony-musik med. Skal jeg med, Emil? Fuck. Nå, tilbage til sæden. Sæden? Jeg skal ikke bruge dig den her scene. Gå væk. Det blev trøjen i. Hvad troede du, det her det var en seksuel scene, vi skulle køre? Ja. Hvad er der galt? Ja, hvad hedder det? Jeg vil høre, om I har nogle ledninger. Jamen, jeg vil høre, om I havde nogle... Jeg skulle lige tage sig ledninger igen. Jamen, jeg vil høre, om I havde nogle ledige sten... Jeg kan ikke ramme den. Fuck mig, man. Jeg skal ind i det. Nå. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, videoen gav godt grin. Stort tak til Mike, som allerede desværre er gået. Jeg tror, han blev træt af... Jeg kan slet ikke snakke. Jeg tror, han blev træt af... Ja. Jeg tror, han blev træt efter... Jeg kan ikke fucking snakke. Han blev træt af mig efter en uge. Okay, en weekend. Jeg kan ikke engang fucking få mine replikker rigtigt. Men stor tak til dig, Mike, for at du havde lyst til at være med. Og stor tak til Kasper, der sidder og griner af mig derovre. Fuck dig. Husk endelig at tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der vil også være et link til Mikes kanal, som jeg i hvert fald synes, I kan tjekke ud. Det vil I ikke fortryde. Jeg har desværre ikke rigtig noget, jeg kan shout out Kasper i, for han laver ikke en skid udover at hænge op af mig. Så det... Vi ses igen på mandag. Ja. Nej, vi ses på onsdag, fordi den her video kom ud mandag, og nu kommer Kasper efter mig. Ah!